bare tage den med nettet, eller skal du kæmpe den lidt mere med alle? Bare kæmpe lidt, ikke? Rul lige så langsomt. Prøv at tage fiskestangen lidt opad. Sådan der, ja. Godt for godt. Er den der nu? Ja, det er den. Prøv at rulle lidt mere ind. Prøv lige at se, så har en kammerat der, du. Stil dig lige hen ved siden af den. Den har du lige. Ja! Prøv at se. Hold kæft, mand! Jeg er jo god der! Mange har vi nu? Tre. Tre stykker, du.